Velkommen til det dansk-tyske grænseland, og velkommen til Flensborg. En by og en region, der har masser af dansk historie i sig, og masser af dansk nutid. Flensborg er de fleste i Danmark kendt som en charmerende handelsby. De billige øl og sodavand har i årtier tiltrukket mange nordfra. Også byens maritime centrum med utallige restauranter og hoteller lokker mange til. Men Flensborg og grænseregionen er meget mere end det. Det er også et levende dansk-tysk samfund, hvor omkring 50.000 mennesker, det der svarer til en dansk gennemsnitskommune, fortsat lever et så dansk liv som muligt. Her i det, vi kalder Sydslesvig, er der for eksempel danske gymnasier, skoler, børnehaver og vuggestuer. Der er danske idrætsklubber af enhver slags og masser af dansk kulturliv. Hvordan er det at leve et liv med Danmark uden for Danmark? For alle os, der har vores hverdag her i Flensborg og i grænseregionen, er det en daglig udfordring at holde fast i det danske. For vi lever jo midt i en tysk hverdag, og vi bliver derfor også præget af tysk kultur. Så hvordan er det at leve med to verdener her i et grænseland og samtidig holde fast i det danske? Mit navn er Jørgen Møllekær, jeg er chefredaktør på Flensborg Avis, og jeg vil i en række samtaleprogrammer undersøge, hvordan danskere og tyskere, der bor her syd for grænsen, holder fast i deres identitet og deres liv med Danmark. Han har både et dansk og et tysk pas. Han er opvokset her i Flensborg. Og så har han noget med tøj, eller mere præcist herretøj. Bent Angelo Jensen er dit navn. Velkommen til. Hej, tak for det. Jeg vil starte med at sige, at jeg sjældent har været så skræmt over et interview, og jeg har interviewet en del mennesker, for jeg er jo sådan en klassisk kedelig mand, der kun køber nyt tøj, når det gamle er ved at gå i stykker. Du går, kan man vist roligt sige, meget op i tøj. Du farter rundt mellem Hamburg og Köln og Berlin og mange andre steder. Det vender vi tilbage til. Allerførst din opvækst her i Flensborg. Hvad var det for en opvækst, du havde? Hvad stammer du fra? Jeg har været heldig. Jeg har haft en meget idyllisk opvækst ude på østlige del af Flensborg, det der hedder Solitude. Så jeg har simpelthen været så heldig at vokse op ved stranden og tæt på en skov og med meget luft og med meget tid til at lege udenfor. Så det var meget, meget skønt, og så havde jeg de forskellige aktiviteter, om det var sejlsport, eller om det var badminton, eller om jeg var ude at spille fodbold, eller bare at cykle. Så det har været meget skønt. Så en helt almindelig barndom inden for det danske mindretal her syd for grænsen? Altså helt almindelig på den måde, som man kan se det udefra. Altså det var jeg havde et dejligt hus, og min mor, hun har været leder af en børnehave her på det danske mindretal, og jeg har haft to søskende, som jeg stadig har. Jeg har været det yngste barn, og vi har ikke lidt nogen nød, eller hvad man skal sige. Altså vi har haft det dejligt. Og du har jo gået i de danske skoler hernede, har blandt andet. Jeg startede på Jens Jensen skolen, og så tog jeg studentereksamen på Duerskolen i 96. Og hvordan vil du beskrive det danske skolevæsen her syd for grænsen? Jeg har jo kun gået på den danske skole, så jeg kan jo ikke sådan 100% sammenligne det med noget andet, fordi jeg jo ikke har oplevet noget andet, men så fremt jeg kan se det udefra, så har jeg også været meget heldig med den del af mit liv, fordi det ligger sådan imellem Waldorfschule og den almindelige konventionelle tysk skole. Altså Waldorfschule, som er en eksperimenterende pædagogisk tysk skole. Der er løsnet lidt op for tøjværket, og man er på du med læreren, og det er altså noget, man ikke kender fra en tysk skole. Så det har været meget modern, liberalt, lidt mindre konservative som de tyske skoler. Så det har været fint. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt, så får du den idé, som ikke ret mange får, kan man sige. Det er i hvert fald en meget lille branche. Mm. Du finder på, at du skal være tøjdesigner. Hvordan i alverden får man sådan en idé? Jeg må indrømme, at det ikke har været nogen masterplan eller sådan noget. Det er simpelthen, at jeg er vokset inde i den der beruf. Altså, jeg kalder det også for en beruf, en berufung. Altså noget, som jeg noget højere har sådan givet ordre om, jeg skulle tage mig af. Så jeg er simpelthen vokset ind i hele mode
projekt gennem second hand, gennem genbrugsbutikker, som jeg har haft meget, meget glæde af. Og det startede lokalt her i Flensborg? Det startede her lokalt i Flensborg. Jeg har faktisk i Slotstrasse, nu kan jeg jo fortælle noget om, jeg kan næsten se det. Det ligger bag... bag de her bygninger. Bag havnemiljøet. Genau, bag havnemiljøet, og det har været lige på hjørnet af Slotstrasse, har været i kælderen, har der været en lille butik, og ovenover her har der været en knejpe, jeg tror Portikus, den ligger der stadigvæk. Og nede af Nørrestrasse og Nørregade, der lå der en nummer 2 second-hand butik, som jeg bestod i eftermiddagen, og efter skolen stod jeg der og... Så det startede allerede i gymnasiet, den her tøj-idé? Det startede omkring, da jeg var 14 år gammel. Det var sådan det tidspunkt, hvor du sådan, løsner dig fra, at din mor køber dit tøj, og du selv springer ud og finder din egen stil. Og så har der været nogle fyre rundt omkring i naboheden, hvor jeg har boet, der var lidt ældre, og de gik i jakkesæt. Og det var sådan en subkultur, der blev kaldt mods. Det vil sige, at de levede sådan lidt i 60'erne, og de gik i gamle jakkesæt, og de hørte The Who og The Clash, og kørte på deres scooter rundt. Og det blev jeg fanget af, og fordi jeg havde mistet min far ret så tidligt, så var det som om, der åbnede et helt nyt univers af herretøjs kultur, som jeg så slet ikke kendte. Fordi der var ingen mand, der stod derhjemme og bindede sin slips eller tog sin frakke på. Sådan. Da jeg opdagede alt det i second-hand-verdenen, så var jeg hugt. Ja. Og din far, der døde tidligt i forhold til din alder, var italiensk afstamning, altså var der også noget der, om jeg så må sige, var det... Ja, altså der ligger en masse stil i familien, det kan jeg være meget, meget heldig og taknemmelig for, det er både fra min mors side og fra min fars side, så vi har altid haft en sans for at indrette huse eller tage pænt tøj på, men... om det så er den ene familie eller den anden, det kan man så slet ikke 100% sige om. Og min far er blevet dansker, eller var dansker, men født af en italiensk mor, så min mormor, Angela, hun har været italiensk. Og der ligger måske noget inde i det, men altså, det vil jeg heller ikke overbedømme. Nej, det er en skøn sammenblanding. Ja, ja. Europæisk, som jeg så også kalder mig selv. Men den her second-hand-tøj-erfaring, den gør så, at du faktisk finder ud af, at du er god til at sætte tøj sammen, og at det måske kunne blive til noget mere? Ja, altså jeg, step by step kunne jeg lægge mærke til, at jeg har meget glæde af det, og sådan, at det nærmest er sådan en slags passion, og at jeg sådan... Jeg gik op i det, og jeg simpelthen havde glæde af at sætte tøj sammen, eller dekorere vinduet i butikken, eller give en god beratung, hvis jeg har kunder i butikken, eller tage spændende tøj på mig selv. Så det er noget, jeg stadigvæk gør, som jeg synes er en god idé, i stedet for at gå rundt i gråt. Ja, som andre gør. Og nu du nævner min farven på min jakke. Hvad er det med os mænd og tøj? Altså, du brugte ordet berufung, altså det er et kald for dig at forsøge at gøre noget ved det. Hvad er udfordringen? Hvorfor er vi så praktiske og funktionelle? Altså her omkring Flensborg egen, så kan jeg da godt forstå, at folk de går i funktionsklædning. Altså en frakke, der holder vind og regn bort fra kroppen. Men så snart man kommer lidt længere sydpå fra Flensborg, så synes jeg, at man skulle gøre sig lidt mere umage om at gå i klassisk tøj. Fordi det er varmere, eller fordi vi er for provincielle her? Nej, fordi det er det samme over det hele. Det er jo som sagt et globalt problem. Altså det ser jo ikke bedre ud i Holland, eller i Polen, eller i... Østrig eller sådan noget. Eller i Aarhus eller i Frederikshavn. Altså det er blevet sådan en vane til, at folk de, går efter tøj, der er mere praktisk, end det er en pleasure. I stedet for, at du, hvis du går langs et vindue, og du ser dig selv i vinduet, og så i stedet for at have en glæde af de farver og mønstre og materialer og snit, du kan bruge i hverdagen, så er folk mere ude om, at det skal være praktisk. Og mænd har måske altid været sådan lidt mere
dovne til at tage sig af stil eller kultur. Ja, det er også, tøj er også kultur. Og man kan stadigvæk se det i store byer, men så er det også kun i meget, meget små omegn. Altså i Hamburg for eksempel er det omkring Neuer Wall eller Jungfernstieg, altså de der prominente gader, der gør folk lidt mere gør det sig lidt mere umage. Men ellers er det bare, fordi folk er for dovne, og det skal være praktisk. Og det har ikke noget med penge at gøre, fordi jeg kommer jo fra second-hand-oplevelsen. Ja, det er jo ikke, fordi dit tøj koster jo ikke, koster ikke 10 eller 100.000 kroner. Det er til at betale. Det er selvfølgelig dyrere end min grå jakke, men det er til at betale. Men hvad skulle få mig til at switche og gå klædt som dig på arbejde? Altså, du skal bare prøve det en enkelt gang. Jeg tror, hvis du først har prøvet det en enkelt gang, så kan du godt forstå det. Og jeg har lagt mærke til flere og flere kunder, at de simpelthen bliver nærmest afhængige af det. Altså, det er sådan, step by step, så ryger alle bossjakkesæt og hvad vi er ude af skabet, og så kommer der en her fra en sæt efter det andet. På tysk siger man jo Kleider machen Leute. Er det det handler om, eller er det bare velværet ved at have noget, der er en anden kvalitet? Jamen, tror jeg, man kan mærke det simpelthen, hvis man tager en jakke på, der er syet efter en god snit, og passer, måske er tilpasset til din krop, så kan man simpelthen mærke det, ligesom man kan mærke det, hvis man går i et par sko, der passer, eller hvis det ikke passer. Og altså, jeg synes også, at det er noget med at være glad for sig selv, altså at han glæde for sig selv, altså at gøre sig selv noget godt og respektere sig selv. Altså ligesom om jeg tager mig lidt af min hud, eller jeg tager mig lidt af mine tænder, eller sådan noget, så kan jeg også tage mig lidt af mit tøj, fordi det gør mig godt. Så det Kleider machen Leute, det er, der ligger noget i det, men det skal ikke overbedømmes. Jo. Så det vil sige, et sans for tøj, det underbygger bare positivt, om man så må sige, det selvværd, man jo får, ja, i øvrigt har i forvejen. Man spiser jo heller ikke McDonald's hver dag. Nej. Og hvis man spiser McDonald's hver dag, så bliver man gråt, og så bliver man tyk, og så bliver man ikke glad. Ja. Så hvis man skifter lidt fra den ene butik til den anden butik, og man skifter lidt sin garderobe fra dag til dag, så har jeg striber på i dag, og så går jeg i tern i morgen, og så går jeg måske ind i overmorgen, og sådan noget, så har jeg glæde af det, fordi jeg også kan lægge mærke til, at den dag skifter. Hvis jeg går i den samme grå jakke hver dag, så kan det også. Altså, jeg har tre jakker. Ja, de er alle sammen grå. Nej, dog ikke. Heldigvis. Nej, der er lidt forskel. Hvordan lærer man at blive tøjdesigner? Har du lært dig det hele selv? Eller? Jeg er selv lært, og det der man kalder en autodidakt, men det er ingen grund til, at man ikke kan klare sig. Så jeg har også haft problemer, men det er også noget, som man skal prøve at komme igennem og lære noget ud af det. Men ellers er det noget, der render igennem årene. Det er noget, som jeg ikke har sådan valgt. Altså, det er mit kald. Det er kommet til dig. Det er kommet til mig. Og det, der også kom til dig på et tidspunkt, det var, at du skulle tage til Hamburg og åbne butik. Og hvad var det, du oplevede der? Og det var jo ikke kun den ene butik. Nej. Altså, det er sådan, at man, hvis man springer ud, man tager studentereksamen her på Duborgskolen, så springer man ud. Og den første, den næste større by er Hamburg, så det er sådan en helt almindelig step, som masser af mine venner de tog. Så enten du tog til København, som jeg gjorde senere, eller du tager til Hamburg. Nogle meget, meget modige, de tog til Berlin allerede i den tid, men det var der kun få, der gjorde. Så jeg tog til Hamburg sammen med en ven her, som jeg har lært at kende i Flensborg, og så åbnede jeg en second hand butik der i Karolinenviertel, som hører til St. Pauli. Og efter tiden så fik jeg sådan lidt dårlig samvittighed om, fordi jeg tog jo studentereksamen, og jeg havde jo matematik og engelsk som linjefag. Så og du følte, du kunne mere end at jeg sælge kunne jo sagtens, ja, det kunne jeg jo sagtens. Og det at stå der som lumpenhandler, det var sådan lidt sådan sort plet på min sjæl. Og så sprang jeg ud at lave egne designs og lave en egen kollektion, og det er vokset fra år til år. Så du er også super god til at tegne? Nej, ikke super god, men jeg er okay til at tegne. Ja. Og efter den første butik, jeg havde åbnet i Hamburg, kom der så en nummer to butik i Berlin, og nummer tre butik kom i København i Lars Bjørnstræde, som ligger en sidegade af Studiestræde. Ja.
Og, så nu skulle de danske kedelige mænd, lære det? Ja, nu skulle det blive internationalt, international business, og det så jo også fint ud på min visitkort, Hamburg, Berlin, Copenhagen. Og, hvordan gik det i København? Det gik nogenlunde. Altså det var sådan en svarte nul, som Schäuble altid var ude efter. Den klarede jeg også i København, men ikke heller ikke mere. Så det var meget besværligt. Og hvis man så tænker om, at jeg simpelthen boede i en lille lejlighed, der lå bag min butik, og EasyJet havde ikke satset på Berlin endnu, så den der hele logistikken er omkring, at danskerne de er glade for Berlin, danskerne de er ikke bange for Tyskland mere, og danskerne synes faktisk meget godt om Tyskland. Det var ikke til det tidspunkt 2002, så jeg var lidt for tidligt. Og så hvis man så tænker om, at jeg boede lige bag butikken, og alle mine venner de var nede i Tyskland, så tog jeg beslutningen om efter 3 år at lukke den ned og pakke alt i en lang varevogn og køre den ned til Köln. Og så åbnede en tredje butik i Köln i stedet for. Så det var Hamburg, Berlin, Köln efter Hamburg, Berlin, Copenhagen. Og du har i dag cirka 20 ansatte deromkring? Ja, omkring 18 eller noget. Ja. Og hvad er det for et liv, du lever for at holde det her lille herfra-meden-mærke i gang? Det er, altså jeg synes, det er mellemstor. Jeg synes ikke, det er lille. Altså, jeg synes, jeg har masser at gøre, og jeg lever nærmest en modern gypsy life med sådan en lille suitcase, som triller bag mig. Og jeg bruger masser af tid om at rejse, altså både være i Hamburg, Berlin og Köln, men så rejser jeg også ud til alle de forskellige lande, hvor jeg får mit tøj produceret. Om det så skal være Slovakiet, eller Tjekkiet, eller Portugal, eller i morgen skal jeg flyve til Bulgarien. Så jeg er meget, det kræver meget tid om at rejse. Ja. Og de leverandører, du har, det er sådan nogle, der også er særligt udvalgt af dig? Altså det, ja. Det er altså, håndarbejde det hele? Det er det. Altså tøj i det hele taget er jo håndarbejde. Sådan, og et hvert produkt, om det så er et sjal, eller et slips, eller en skjort, eller seler, som jeg også meget gerne går i, sådan nogle seler her. Dem får jeg lavet i England. Den sælger jeg 2.000 stykker om året. Ja. Så det er masse til ting, der skal ses til. Og det er alt inden for Europa, hvor jeg så selv kan rejse hen og besøge manufakturen med maksimum 4-5 timers rejsetid. Ja. Så det er meget at se til. Ja. Og det er, hvis jeg skulle have børn nogensinde, så håber jeg om, at de kan finde på noget andet end tekstilbranchen, for det er benhårdt. Der er mange timers arbejde i. Der er mange timers arbejde i, og så bliver selve markedet bliver også meget, meget, meget svært. Ja. Altså man kender det jo også desværre også fra Flensborg, at selve gågaden, den bliver... Det er de store kæder, der... Det bliver anonymt. Ja. Sådan, og det, hvis man så tænker på, at jeg har sådan en lille mærke som mit, så er det er, man skal være fit, altså man skal dyrke masser af sport. Motion. Hvad, i det her liv, hektiske liv mellem lande og byer, og hvordan fastholder du dig selv, hvordan fastholder du din det, du engang kom fra, din danske identitet? Altså, jeg har jo den bedste mor, der findes i hele verden, og hun bor her stadigvæk. Og vi holder WhatsApp-kontakt, så meget der tiden giver til. Og så har jeg... jamen, jeg har jo stadigvæk It's in your blood, så jeg kan sagtens finde på at summe Kim Larsen, hvis jeg snubler igennem fabrikken der i Bulgarien og sådan noget. Og hvad jeg gør, jeg kan ikke sige, at jeg kommer meget hertil, fordi det er tiden bare ikke nok til, men man har jo en telefon. Ja, og når du så er her en, hvad ved jeg, 3-4 gange om året, eller hvor meget det nu er, hvad er det så, du altid skal over og købe ind? Jamen, jeg skal fylde mit køleskab, som er de ting, som jeg ikke kan købe i Tyskland, og der ligger sådan et par produkter som fra min barndom, som jeg... obviously not had enough of. Så jeg køber makrel i tomat, eller fin pålæg, eller jeg skal have mit kalenderlys hvert år. Til jul. Tillad mig at kommentere makrel i tomat og så noget tøj. Hvordan spiller det sammen, synes du? Jamen, det er... Makrel i tomat, er det sådan ægte dansk kvalitet?
Det synes jeg da. Altså, ja. Det, hvis du tænker på, at den der lille runde dåse, den her, ikke har forandret sig siden 1953, tror jeg. Ja, det er omkring. Og jeg ved, jeg er 100% overbevist om, hvis du tager en god skive rugbrød og toaster den lidt, og du kommer sådan lidt kærgårdens salt og smør på, og så vender du den der dåse rundt omkring, og du lægger en lille dill der ovenpå, og så tager noget salt og peber, så kunne du sagtens servere det i Hamburg til 8 euro. Det må... Og det er top food. Ja. Det, det er en lille nebengeschæft. men bortset fra de her, hvad skal man sige, ting, du ikke vil slippe på det gastronomiske område, når du sådan kigger på Danmark og Tyskland, nu har du jo også prøvet at arbejde i Danmark, hvad er det bedste for dig ved Danmark? Vi alle ved jo, hvor skønt Danmark er i sig selv, og hvor dejligt det er at leve i Danmark. Så jeg tror, jeg vil bare sige det, at Danmark er vidunderligt smukt land, og det er et vidunderligt liv, du kan leve i København for eksempel, som jeg har levet, eller i Aarhus. Selvfølgelig også ude på landet, men det er jo ikke noget, som jeg har muligheder for, eller jeg har råd til, lige, altså både tid eller økonomisk. Men hvis du sådan skulle sammenligne danske værdier og tyske værdier, hvis der er forskel, hvor du har oplevet begge kulturer? Jeg tror, at nu rammer du plet på noget, der er et meget, meget stort tema, som også alle de børn, der opvokser her syd for grænsen, måske render lidt råder rundt i, fordi i Danmark har det været sådan udpræget på, at man må godt være stolt, og man må godt opretholde værdier, og putte Dannebrog overalt og omkring juletræet og sådan noget, som jeg synes er lidt overdrevet. Og i Tyskland i forhold har det jo slet ikke været sådan. Så der var hele den der stolthed, den blev jo taget fra dig. Du kunne jo være alt muligt, men du kunne bare ikke være stolt på at være tysk. Så de der to fuldstændig opposite koncepter, ja. De volder måske problemer for nogen, men det har ikke været noget problem for mig, fordi jeg synes, jeg havde sådan frirum, hvor jeg kunne sådan... Jeg synes, jeg har været meget, meget heldig om, at jeg kunne både blive lært, altså det, man får jo også en slags uddannelse om at være dansker, man får jo også en slags support om at være dansker, og det har jeg bare haft gavn af. Og samtidig at leve i Tyskland, og så have den der... Det der store hul om ikke at være stolt og sådan noget, det er sådan, jeg tror, jeg synes, det er faktisk er meget spændende at holde balancen. Og nu er jeg meget glad for, at tyskerne, de kan være lidt stolte igen, og de er world, everybody's darling lige for tiden. Det må man sige, det er. Men bruger du så de danske sådan en gang imellem, hvor du tænker... Nu har du 20 medarbejdere, altså er du, hvis man skulle dyrke en kliché, så er tyske chefer sådan lidt mere hårde og lidt mere instruerende, måske ikke så meget i tøjbranchen, skal ikke gøre mig klog på, hvor i Danmark, der er medarbejdere grundlæggende mere selvledende. Kan du se sådan nogle forskel, hvor du kan bruge den danske side af dig selv? Jamen, det er jo mig selv. Jeg er jo 50% er jeg jo dansk, og selvfølgelig er min måde på at tale med folk, og det kunne også være kunder jo, eller medarbejdere, er meget dansk, og selvfølgelig er det en stor fordel, om, at hvis man er meget afslappet, for meget venlig og meget open-minded og interesseret og sådan noget, men er det i virkeligheden bare en hvad skal man sige, en fordom? Er nordtysker også, om man så må sige, lige så afslappet som danskere mange gange? Jeg synes, hvis man ser oppefra, og man ser grænsen mellem Danmark og Tyskland, så synes jeg ikke, man kan se sådan en stor forskel mellem menneskerne de første 50 kilometer eller sådan noget. Hvis du tager op til Ribe, eller du tager ned til Rendsburg, og du blander folk sammen, så tror jeg, at det er meget svært at skille dem fra hinanden. Og den der moderne, positive og meget tilfreds og glade auftreten som danskerne, som jeg tænker på København og sådan noget, så er det selvfølgelig en fordel ude i verden at være glad. Det er også meget, meget, meget fordel. Og tyskerne har måske lidt under de der, den der ballast, de har haft gået rundt med, men jeg synes nok, de løsner sig op.
i det hele taget er det sådan, om jeg bor i Europa, og det er jeg også meget, meget glad for. Og det er også noget, som jeg understreger om, at jeg er europæer, og jeg bor i Europa. Og så, så du betegner det ikke som enten dansk eller tysk? Altså da jeg var lille, så der var jeg jo helt klart dansk. Altså helt indtil op, jeg blev 14, snakkede vi kun dansk derhjemme. Og der blev der også lagt en lidt umage om, at man skal være dansk. Og hvis man så kommer ind i teenageralderen, så bliver man sådan lidt mere uafhængig, og man finder sig selv frem. Og de fleste af mine venner, de er fra Tyskland, så jeg føler mig både dansk, både tysk, men jeg føler mig heller ikke rigtig dansk og heller ikke rigtig tysk. Og det er jo den der konflikt, vi har her i Sydslesvig. Men det gør mig jo til at være europæer, og det synes jeg faktisk, hvis jeg er født ind i den der rolle at have to lande bag mig. Så jeg lægger backup. Jeg har to lande bag mig. Det er bare bedre. Ja. Og nu har du så prøvet med en butik i København. Det går der godt i Tyskland. Mm-hmm. Overvejer du på et tidspunkt igen, hvis med den kondi, du har, så også lige at klare København igen, og måske endda en Aarhus, som jo også er blevet en moderne stor by? Altså, det kan jo være dejligt om at komme tilbage til Danmark igen, men om det så er min egen butik, eller jeg sælger en gro til andre butikker, som jeg tror, jeg vil gå efter. Altså, hvis man kan få her fra Eden i København og i Aarhus, så jeg vil jeg da være meget, meget glad og meget stolt. Men jeg tror, jeg vælger Angrovejen med at give det til andre butikker. Ja, du har slidt. Jeg har flere kunder, men jeg har flere kunder, der stadigvæk kommer fra København. Jeg har kunder fra Island. De kommer til Berlin. Ja. Everybody is happy about Berlin. Ja, sådan er det lige nu. Ja. Godt. Tak for samtalen, Bent. Det var hyggeligt at møde dig. Det var dejligt.